Hej folks! Velkommen til endnu en vis på dit vand. I dag skal vi fiske geder. Vi skal fiske geder fra pontonbåden her fra Kongens Bro, og så fisker vi ned, og så skal vi fiske Tange Sø. Tror du, vi fanger noget i dag, Henrik? Ja, det gør vi. Fedt nok. Det er altid et godt udgangspunkt. Jeg har rigget en stang til med en pop og en stang til med en flue, der synker lidt, og så må vi ellers bare drible det ud af. Nu må vi se. Jeg glæder mig helt vildt meget, Henrik. Det gør jeg også. Velkommen til Vis på dit vand, Tange Sø. Er det dig, Henrik? Ja, jeg har været så letsindig at tage Daniel med her. Ja. Han er jo glad for at fiske geder, det er jeg også. Ja, lige præcis. Så jeg viser ham mit uønskede fiskevand. Men så længe vi har det, så kan vi lige så godt bruge det. Ja, lige præcis. I dag skal vi fiske geder. Vi skal fiske geder fra pontonbåden her fra Kongens Bro, og så fisker vi ned, og så skal vi fiske Tange Sø. Og selvfølgelig snakke en lille smule om den her fantastiske Gudenå. Jeg har rigget en stang til med en pop og en stang til med en flue, der synker lidt, og så må vi ellers bare drible det ud af. Ja, jeg har taget det klassiske hjul med her fra 80'erne, Lamson. Ja. Det var sådan lige inden de blev lanceret rigtigt. Ja, lige præcis. Og så min skotstang, og så har jeg lavet en flue, der hænger lidt her med lidt tråd eller flash. Perfekt. Så Perfekt. vi må se. Nu må vi se. Jeg glæder mig helt vildt meget, Henrik. Det gør jeg også. To blev hængende, og vi har ikke fisket ret langt, var Henrik? Det er et fedt sted, det her. Den kom lige der, hvor den skulle, sådan, hvor der er sådan et indhak. Så det var helt perfekt. Lige hvor den skulle være. Så var den. Ja, det er jo ikke verdens største, men det er fandme fint fisk. Det er dejligt at være i gang. Ja, det har jeg også tænkt. Det kriger, den her. Det var en fin start på dagen. Var din større? Det var den ikke? Nogenlunde det samme. Så, jeg svømmer afsted med dig. Du vil spade. Sådan der. Så er den sted. Vi har lige et hotspot her, vi skal prøve. Du kan lige holde. Ja, okay. Det er sgu da lækkert herude, Henrik. Det synes jeg, der er stille og roligt. Nu er vi kommet lidt væk fra vejen og svømmer lidt på guden og lidt strømmand og noget. Så. Men vi har fået fisk begge to. Eller I har fået fisk begge to også. Ja, vi har set nogle også, så det er udmærket. Men man skal være, de får jo ikke mange chancer. Nej. Jeg har tit tænkt på, når man fisker
fra landet af nede i Gudenåen. Man kan stå og kaste 25 gange det samme sted. Og så er det 26 gange, der tager en gede. Her der kommer vi forbi, og den får et skud med fluen, ikke? Ja. Der er ikke sådan et område, du kunne finde på lige at holde ind, og så lige give det nogle ekstra kasser og sådan noget. Nej, der er så lang en afstand her, så Ja. der er nogle steder, jeg giver lidt mere end andre, ikke? Så. Men Det er lækkert. Kom vi også lidt ud af vinden nu. Det er Ja. helt stille. ja. Og det er fine omgivelser, der er her. Fantastisk. Hvorfor at du gør det der, Henrik? Hvad? Hvorfor at du giver den det plads der? Jamen det er for, når jeg har været oppe. Så normalt tager jeg dem ikke op af vandet, men hvis jeg løfter dem op, så sluger de en masse luft, og så giver jeg dem det lille skub ud der. Så slår jeg luften ud af dem. Der vil jeg lige bruge anledningen til at snakke lidt om mit gedegrej, fordi der er sket en hel del ting her hen over det sidste års tid. Fået nogle nye stænger, og de er rigtig, rigtig fremragende. Som udgangspunkt, når jeg er ude at fiske geder, så gør jeg tit det, at jeg har 2 setups med. Det kan man sige, det er måske lidt overkill for de fleste andre, men det er heldigt, fordi så kan jeg fortælle jer lidt om de her 2 forskellige setups. Det første setup, som jeg har fisket meget med, og som jeg er rigtig glad for, det er TFO's Big Fly. Det er sådan, at jeg i mange år faktisk altid havde min TFO E-Sox med, ud som den ene af de 2 stænger, jeg fiskede med. Men den udgik, og så kunne jeg desværre ikke få flere af dem. Og derfor så skiftede jeg så, fordi TFO skiftede til den her BC Big Fly. Den er designet til sådan noget musky og sådan nogle ting, af nogen, som virkelig ved en masse om det. Den findes i en 9-fod, så står der klasse 10 her på, men jeg bruger nu sådan Rio Predator Lean i klasse 9 på, og det passer fuldstændig perfekt. Den er blevet lidt lettere, end E-Soxen er, og kaster virkelig, virkelig fremragende. Der er så mange, der tit spørger, hvorfor den er, om det er fordi det er en 2-hånd, så den har det her håndtag og sådan nogle ting, når man bare sådan kigger på den. Det er fordi i USA, så laver man sådan noget, der hedder The Figure 8, hvor hvis man har en stor musskifter, så trækker man stangen rundt ned i vandet i sådan nogle 8-tal, og der skal man bruge den her til at kunne gøre det. Så det er derfor, at den ser sådan en lille smule apart ud. Men det har ikke noget at gøre i forhold til, hvor godt den kaster, for den kaster fremragende, den her. På den her stang har jeg så et eller andet hjul. Det her bruger jeg til alt muligt forskelligt, men nu er det lige det, der kommer en gedelin på. Det kommer så ikke så voldsomt nøje. Og jeg har også den her som sådan et, et rigtig, rigtig fedt gedesæt med et liquid hjul og en line til en skarp pris inde i webshoppen. Så kunne du godt tænke dig at komme i gang med at fiske geder, og var det sådan, du skulle til at starte med det, og sådan for alvor have et dedikeret gedesæt, så er det her virkelig, virkelig et godt bud. TFO Big Fly. Fremragende sæt. Så har jeg også den stang her. Og her der har jeg sådan, her har jeg gået sådan lidt mere op i sådan både æstetik og sådan nogle forskellige ting. Det her er Winstons Alpha Plus serie, som er deres serie designet til at kaste store fluer rigtig, rigtig langt. Og det gør den her til excellence. Det her er den lækreste og den sprødeste gedefluestang, jeg har prøvet i flere år. Det her er 9-fods klasse 9. Igen, det er en tung stang, men den er også dedikeret til gedefluer. Og den har jeg så i dagens anledning monteret med en flydeline, så jeg har en intermediate på den ene og en flydeline på den anden, så jeg kan fiske med popper.
så jeg hurtigt kan skifte mellem popper og den anden. Man kan selvfølgelig også bare have en spole, eller i princippet skifte linje, eller bestemme sig for, hvad man vil fra start. Det er jo sådan lidt op til en. Men den her Alfa her er let, og så utroligt smukt lavet. Lavet med de helt rigtige fittings og sådan nogle ting der. Så har den rigtig mange kræfter, og den er nem at kaste de store fluer på. Også selvom det er lidt, der er lidt vind og noget. Og så har jeg jo købt noget rød bagline og sat på et grønt hjul, fordi den ligesom skal passe til min Winston-stang og sådan nogle ting der. Det er et Speedster i den nye olivenfarve, som jeg synes er mega fedt. Men det var sådan, hvad skal man sige, lige en kort update på mit gedegrej, lige pt. Fremragende stænger. Begge to kaster virkelig lækkert. Altså det er klart, den her, den har noget wow-faktor, som den her ikke helt har. Men det her er en arbejdshest, og kan virkelig meget. Fremragende. Begge to er fede. Og begge to er fremragende i særdeleshed til, hvad skal man sige, til prisen. Så gedegrej afsted. Nå Henrik, nu har vi fået rasset lidt af. Det var godt lige med en rugbrød. Ja, jeg har fået lidt frokost også. Lidt tidlig frokost, men vi har fået en hver, ikke? Og så, så har vi haft nogle stykker, der er drættet af undervejs, men der har været fint action, og nu er vi så kommet ned til det allerbedste af stykket, som er, hvad skal man sige, det her sådan ret fede og unikke sådan delta, der er her, hvad skal man sige, hvor åen sådan gradvist bliver sådan, går fra at være å til at være sø, og det har jeg faktisk aldrig fisket det her før. Det er virkelig lækkert sted, Henrik, har enormt flot og enormt dejligt, og helt sikkert også mulighed for at fange en rigtig stor gede. Det er jo noget af det, som det her kan, ikke? Altså, de gederne er her jo de store også. Der er ligesom alle andre steder, der er flere små og færre store, ikke? Ja. Men vi har chancen for at få fat i en god gede. Ja. Hvad synes du om, du havde nogle gode tilbud længere oppe? Ja, det er præcis. Det er jo super fint. Jeg hører hver gang, du har givet. Jeg havde sådan lige bag sådan 3, hvor kastede fluen ud. Det er jo sådan nogle korte kast, man laver her. Og så fisker man jo typisk kun sådan måske 1 meter eller 1,5 ud fra kanten, og så lige på bagsiden af træer og sådan noget. Så lavede sådan en helt klart kast ind, hvor fluen lige landede. Bare sådan noget på en 5-6 meters afstand, og så trak lige fluen en gang, så kom der en gede af 2, men jeg fik ikke lige kroget, fordi jeg var så optaget af bare at råbe og skrige, fordi det var sejt, den tog fluen. Sådan er det. Den sjoveste, jeg havde hernede, det var ved at vende båden. Ja. Den dobbeltbåden her, den skulle lidt mere kræfter til, så jeg lagde fluen lige 1 meter bagved. Ja. Og lige da jeg lagde det, så hørte jeg geden tog, så strammede jeg op, så sad der en god gede. Den var godt nok kroget, men og den var stærk. De er meget stærke i strømmen her. Ja, lige præcis. Og så gik vi selvfølgelig ud i grøden. Ja. Det sker nogle gange, der er en del grøde, og jeg prøver at trække den ned strøms, men den slap, og det var også godt, den skulle alligevel ud, men jeg havde den der på et stykke tid og havde fornøjelsen. Ja, lige præcis. Altså det som er, det er jo også, at det her sted er rigtig fedt at fiske geder, også fordi jeg kan enormt godt lide, at man har chancen for at fange sådan en fisk på 1,20 meter. Og det har man jo ikke i alle sådan mindre søer og sådan noget, men det har man her. Her kan man fange en af de der rigtig store fisk. Og det synes jeg bare er virkelig fedt. Så skal vi ikke se, om vi kan finde sådan en, Henrik? Jo, det må vi hellere. En af de rigtig store. Lad os gøre det. Det er ikke første gang. Jeg skal lige have rullet min. Du kaldte den, Henrik. Det er godt guidet, det der. Nå, det er jo ikke første gang, jeg har guidet. Nej, det er ikke første gang. Det er en nice fisk, det her. Sådan der, så var der sgu noget bedre fisk her. Det var dejligt. Henrik sagde lige, at jeg skulle
prøve over ved den der lille bæk, der løber ud derovre. Så gjorde jeg det. Så var der den her flotte fisk. En kriger, den her. Den har været med i nogle kampe, men den delte ned med nogle flotte tegninger og nogle flotte farver. Det var dejligt. Tak, Henrik. Jamen, så fik vi lige, hvad var det, nummer 5, tror jeg nu. Der har været gang i den her, efter vi lige fik spist en sandwich og kom ned her i, hvad skal man sige, toppen af søen. I kan se, så er det ligesom om, der er sådan en lille spids derovre, lige her bag mig. Og hver gang man sådan render ind i de her spidser her, så lige fisk dem grundigt, fordi der har været en der, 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 der har været fisk på alle de her. Og gode fisk også. Den, der kan være så flink at lade mig fiske den side, der åbenbart virker lige nu her. Så Det er også mange fisk. Nå, okay. Ja, klart. Ja. En gede på kanten her med noget lavvand og så noget spirende åkander. Den kommer op, tog fluen lige i overfladen. Og jeg synes, det er en smuk fisk. Det var godt. Vi fisker hernede på Tange Sø, og det er jo sådan tilgængeligt. Det er jo den opsted med Gudenå, så jeg er sådan lidt dobbelt i forhold til søen, men det er jo fint fiskevand efter geder. Hvis man fisker, kan man købe dagkort inde på fiskekort.dk. Man kan også købe årskort til den. Det kræver faktisk at have en båd her, fordi den er ikke særlig vadevenlig. Bjerringbro Sportsfiskerforening har både, man kan leje. Ellers så en flydering eller en pontonbåd er ideelt. En pontonbåd er nok det bedste. Du kan ligge og padle, mens du fisker. Når jeg fisker her, så er det forår nu, og nede på bunden, der er spirende åkander. Vi kalder det gedekålen. Og de huller, der er imellem der står gederne. I dag der er jeg fisket mest med sådan en lys flue, bare noget hjortehår med lidt glimmer i på en solid krog, og så en flydeline og et lille stål på. Det har sådan set gjort det. Og ja, de hugger villigt og kraftigt, og måske også lige lidt gråvejr og en lille smule uro på overfladen. Hvis vandet er helt blankt, så kan det godt være lidt mere skyfiskende og lidt mere forsigtige. Men det er tilgængeligt fiskeri, og har man lyst til at prøve det, så kan jeg kun anbefale det. Vær lidt god ved gederne, få dem fejlet hurtigt, håndlanden, brug en modhageløs krog og sætte dem hurtigst muligt ud igen. I øjeblikket, hvor vi er nu, så er vinden kraftigere end strømmen, så man kan ikke drive med strømmen ned, man bliver skubbet op med vinden. Men vinden den anden vej eller stille, så kan man drive lige så stille og roligt ned med strømmen. Dejligt naturskønt område også. Det er det. Der er fin vegetation langs kanterne og rigt fugleliv. Man ser fiskeren og isfuglen, så jeg lidt før. Og sådan er der altid noget at kigge på. Nu holder vi en pause mellem noget træer, hvor Daniel han fisker herude. Men det er dejligt at være lidt inde i læ, og man kan se, at den skov, der er nede til her, det er rigtig smukt. Oh shit. Oh shit. Det er vist dyrt. Ja. Det er det. Hvorfor du gør det der, Henrik? Hvad? Hvorfor du giver den det plads der? Jamen det er for, når jeg har været oppe. Normalt tager jeg dem ikke op af vandet, men hvis jeg løfter dem op, så sluger de en masse luften, og så giver jeg dem det lille skub ud af det her. Så slår jeg luften ud af dem.
Jamen Henrik, som altid en fornøjelse at fiske sammen med dig, men i dag var virkelig en god dag. Vi ramte rigtig mange fisk faktisk, og nogle rigtig fine nogle også undervejs. Der var lidt rusk i kæppen, som nogen siger. ja, der var også lidt råk ude i bølgerne det sidste stykke vej hernede til. Ja, meteorologerne de havde jo ret, så der kom lidt vind, men det gik alligevel. Ja, det var godt, du havde... Vi havde motoren med, vi kunne hjælpe hinanden hernede. Så. Ja, lige præcis. Ja, men det var godt, der var lidt gang i vores ven gederne. Ja. Jeg har jo ikke været her på Tange Sø i, tror 15-20 år eller noget af den stil. Ja, det skal sgu nok passe, sådan noget af den stil. Og jeg må sige, at jeg er dybt imponeret. Det er fandme et dejligt stykke vand, det her. Det er virkelig et dejligt sted at fiske nogle geder. Jamen, når nu den skal være der, den sø, der, eller er der i hvert fald. Jeg arbejder for, at vi kan undvære den, men når vi nu har den, så kan vi lige så godt fiske i den. Ja. Og det er jo et smukt område. Ja, det må man sige, og vi har set alle mulige fugle og alt muligt godt. Ja, fiskeørn og isfugl. Og så var der gang i gederne. Der var lidt geder også, ja. Jeg tror, jeg fik næsten 10. 8-9-10 stykker eller sådan noget den stil. Ja. Og smed en håndfuld også, og nogle rigtig flotte nogen, så... Men vinden, uro i vandet, og ikke for meget sol, og alligevel lyst nok, og det hele der kører, så kan man godt være heldig. Vi har også en lang tur, vi er omkring 8 kilometer. Ja, vi har også godt trådt i benene nu. Jeg kan godt mærke det hele. Hvad er det for fisk på i dag? Jeg har fanget en masse fisk på sådan sort ål. Ja, og jeg gjorde det modsat. Jeg satte en hvid en på med sådan en rødligt hoved, sådan godt med hjortehår, lidt flash og lidt svæv i, og fiskede den faktisk på en synkeline, eller på en flydeline, undskyld, ja. Jeg havde en intermediate line mest af dagen, og faktisk en tung flue, der kom lidt ned. Så. Men om det er sort eller hvidt, det ved vi ikke. De ville have begge dele, tydeligvis. Så det er godt nok. Ja. Super. Jamen, Henrik. Vi snakkes ved. Det var simpelthen en fornøjelse. Vi tager en anden gang. Ja, må ikke vi tager en anden gang. Tak fordi du kiggede med endnu en gang i Vis mig dit vand. I dag var vi på Tange Sø, og det var en kæmpe succes. Jeg er virkelig glad og godt tilfreds. Jeg tror faktisk måske, jeg skal herop igen meget snart. Ja, husk, du kan som altid få alt det grej, som er blevet leget med i den her, og brugt i den her video inde på Nordic Anglers. Så smut ind forbi der, hvis du mangler noget som helst fiskegrej af nogen slags. Og hvis du mangler fluer eller noget, så ved jeg, at Daniel har nogle gode bindevideoer. Ja, lige præcis. De gedefluer, som vi bruger her, det er jo ikke raketvidenskab, men det skal alligevel være en vis størrelse, og de skal også gå ordentligt i vandet og så videre. Ja. Så... Tak fordi du kiggede med, og knæk og bræk. Og vi ses i den næste. Vi ses i den næste.